Velkommen til Blandet Billeder. I dag har jeg min kollega Nadia, som er også min ven og har været med i mit kortfilm Jessica. Nadia, er du klar til at blive grillet? Nu får vi se, men jo, okay. Bare kom an. Er du nogensinde kommet sent til arbejde, fordi du faldt i en slag med en længere fyr? nej, dog ikke. Hvis du er på dagen og synes, det er kedeligt, hvilken løgn vil du sige for en smule tidligt hjem? Jeg skal på toilet. Ja, måske. Altså, jeg tænker også sådan... skal jeg... Dårlig mave? Ja, jeg har dårlig mave. Jeg bliver nødt til at smutte. Hej. Hvad er de tre ting, du skal gøre hver dag? Jamen, jeg skal tjekke min telefon og min mail. Og jeg skal have morgenmad. Det forsøger jeg i hvert fald at vende mig selv til. Det er ikke så godt. Men det er i hvert fald det, jeg forsøger på. Og så skal jeg, så skal jeg bare have en god dag, siger okay. Jeg til mig selv. Hvis du er på en der museum, og der står en ekstra pille, hvad gør du? Jeg har sådan lyst til at pille. Samme her, vi er de der interne typer, der er meget, siger, vi er lige vildt, ikke? Jo, vi har ikke set nogen skilt. Men jeg har så en god undskyldning. Jeg kan ikke se det særlig godt, så jeg siger bare hjemme. Hun har en god undskyldning, og jeg er bare en tjernet type, tænker jeg. Hvis du blev valgt som en der meget figur, hvad skulle du hedde? The Blind Hero, måske. Den er god. Rigtig god. Hold i mund. Eller? Mm. Ja. Har du nogensinde været så fuld i byen, at du måtte tidligt hjem? Ja, det har jeg. Fortæl. Jamen det var, jeg tror det var til min søsters fødselsdag, hvor vi havde fået en del af drik, og det var meningen, at vi skulle have været videre i byen, men det kunne jeg simpelthen ikke holde til. Jeg tror, det var 11 eller halv ton, så jeg blev nødt til at tage hjem. Drikker du ofte? Nej, det gør jeg ikke. Det er kun når til særlige lejligheder. Så. Bruger du en Tinder-profil til at finde en kæreste? Nej, jeg har ingen Tinder, så det gør jeg ikke. Hvad er din mest ubrugelige talent? Ubrugelige ligefrem? Pas. Hvad vil du være i dit næste liv? I mit næste liv? Hvad skal jeg være? Jeg vil i hvert fald ikke... jeg vil gerne have et normalt syn i mit næste liv. Lad os sige det sådan. Hvad er den mest opgørske ting, du har lavet, da du var teenager? Jeg tror måske, at jeg kom til at stjæle nogle flasker fra min mor af, fordi at jeg havde lyst til en slush-ice ude fra tanken af, men ikke havde nogen penge. Det var så blandt gældende program, tænker jeg. Og hvis I har nogle spørgsmål, som jeg skal stille mine gæster, så skriv en mail på blandt.h/tv-glad.dk. Tak for denne gang. Nu skal vi ud og grille en kylling.